Hej, jeg har i samarbejde med Markus Christensen fra min klasse lavet en synopsis til projektet om sociologi. Vi har valgt at fokusere på individualiseringen og den øgede frihed i det senmoderne samfund. Vi har hørt en masse goder omkring den øgede frihed og individualisering, men vi satte os for at finde ud af, om der var nogle bagsider ved den her stigende frihed. Og derfor har vi formuleret en problemformulering, der lyder følgende: er der en bagside af den stigende individualisering af individet i det senmoderne samfund? Til det der har vi valgt at bruge 4 artikler. En selvvalgt, og 3 var opgivet materiale. Og den første hedder Studenter pimper hurene, den skal være helt min egen. Den anden hedder Individualisering af 00'ernes virkelige værdikamp. Den tredje hedder Det perfekte er det nye normale. Og den fjerde hedder Fællesskaber blandt studerende bliver til på baggrund af smag. Og for at kunne besvare vores problemformulering, der har vi opstillet 3 problemstillinger, hvor i vores spørgsmål A her, den er mere redegørende, og det er den, jeg vil tage mig af i det her afsnit. Den handler om, at den lyder følgende: hvad karakteriserer den stigende individualisering af individet i det senmoderne samfund ifølge Giddens, Sige og Bourdieu? Og det er altså de 3 teoretikere, som vi har valgt at gøre brug af deres teorier i samarbejde med vores synopsis. Yes. Og når vi griber fat om vores første problemstilling, der hedder, hvad karakteriserer den stigende individualisering af individet i det senmoderne samfund ifølge Sige, Giddens og Bourdieu? Så når vi snakker om Giddens, så har vi valgt at fokusere på 2 af hans begreber til at forklare hans sociologiske teori. Og den første, det hedder den reflektive modernitet. Og den reflektive modernitet, det går ud på, at vi lever i en æra, hvor der er så mange valg, vi hele tiden skal tage stilling til. Og vi vil godt have de her valg, at de skal passe ind i vores identitet. Et eksempel, det kunne være, at man har et valg om, hvilket gymnasium man skal studere på som det næste. Der har gymnasiet den betydning for en, at den skulle gerne kunne passe ind i vores billede af os selv, altså af vores identitet. Og i det, at der er så mange muligheder, det gør også, at man på en måde kan blive stresset over alle de her muligheder. Fordi hvad nu, hvis man træffer et valg, og det hele går galt, og det ikke er ens ønskestudie overhovedet? Synderen til at der skal blive truffet så mange valg nu til dags, det skylder han på aftraditionalisering. Altså det er i højere grad os i dag, der står for at tage vores valg, end det var af forældre og familie førhen. Ja. Og så taler han også om, at i hverdagen, der træffer man også ubevidste valg. Altså vi talte lige før om bevidst med, hvilket gymnasium man skal vælge, men også ubevidst i forhold til, hvordan du vil fremstå som individ. Og det kan være eksempel være, at hvad du spiser, og om du træner og så videre. Ydermere der taler han også om det rene forhold, hvilket er den måde, han karakteriserer ægteskaber i dag. Og han siger, at der skal være gensidig tillid i dag. Begge parter skal bidrage til stabilitet. Og det er fordi, at altså, individet kræver de her nære forhold, for igen at fremme sin egen udvikling af sin egen identitet. Ja, og hvis vi springer videre til Sige, så har han et begreb, der hedder formbarhed, og det er i forhold til identitetsdannelsen. Og det med formbarhed, det beskriver han som, at alt kan lade sig gøre i dag, fordi alt kan ændres, alt kan udskiftes i højere grad i dag. Og så fortæller han også om, at hvert valg, det har konsekvenser for vores liv. Altså på den måde, at man frygter, at der er ting, man ikke vil kunne ændre, fordi altså man har så mange valgmuligheder hele tiden. Og så frygter man at træffe igen de forkerte beslutninger. Og det er det, der medfører sådan en præstationspres nu om dage. Fordi man tænker altid, at alt kan optimeres, alt kan være bedre. Og man tænker hele tiden sådan, hvad hvis jeg valgte det og det?
og ja, det kan give et form for pres, som egentlig er unødvendigt. Øhm, og så er det, han sammenligner med tilbagetiden, hvor du ved, igen, som vil give den, altså de store valg blev taget for en. Og det kan man sige, så havde man ikke lige så meget frihed, men til gengæld havde man ikke lige så stort et præstationspres. Så benytter Thomas Sayes også af et andet begreb, som han kalder for potentiering. Og det handler om, at man mødes, eller man finder nogle fællesskaber, hvor det går ud på at opnå en form for intensitet og spænding ved at sætte sit liv i fare, eller gå ud, for eksempelvis, man er ude at drikke, og man bare giver den helt gas, så føler man også en form for intensitet. Og det er også en del af identitetsdannelsen, for man prøver at finde en mening. For eksempel det der med at sætte sit liv på spil, så finde en mening i et liv, som måske kan lide af meningstab, givet den alle de valg, der er, og den store præstationspres, der er nogle dage. Thomas Sayes, han taler også om kolonisering af subjektet, og det omhandler, at andres meninger og holdninger, de koloniserer dig, og der kan vi tage et eksempel, for eksempel ens forældre, de har en masse meninger og holdninger, som de gerne vil have implementeret på dig. Og det kan man sige, at når man er ung eller lille, så påtager man som, og det kan man sige, så har man ikke rigtig nogen identitet, men det er så meningen senere hen, at du skal gøre brud med den her, med de her holdninger og meninger, og skabe din egen holdninger og meninger. Medierne kan herpå skabe et ideal af, hvordan du skal være. Men her der handler det om, at man kan se bort fra det, og bare fokusere på sig selv og skabe sin egen identitet. Og så er der også omkring markedskapitalismen. For eksempel inden for marketing, så gør de brug af medier, hvor i at de har skabt et produkt, og det vil de sælge ved at skabe et behov for det igennem en reklame eksempelvis, hvor du kan se, at du har brug for den her nye iPhone, fordi den har et skarpere billede, så kan du tage bedre selfies for eksempel. Og det så kræver igen, at du ser bort fra det. Altså ikke alt du skal se bort fra, men du skal sådan vide, at det er faktisk ikke behov, der er essentielt for dig. Og det er igen en del af identitetsdannelsen, hvor du ved, altså, hvad der interesserer dig, og hvad der kunne forbedre dit liv, så at sige. Ja, så er vi nået til Bourdieu. Og Bourdieu, han taler meget omkring 4 former for kapitaler, hvor i den første er den økonomiske kapital, som Karl Marx han beskæftiger sig meget med. Men Bourdieu han påstår, at der er 3 andre kapitaler, man skal tage hensyn til. Og den anden, det er kulturel kapital, og det omhandler uddannelse og viden. Og økonomisk kapital, det omhandler penge, skulle jeg lige sige. Og så social kapital, det omhandler altså ens sociale relationer og ens familie. Altså det kunne eksempelvis være, om du er født ind i en prestigefuld familie. Ja, den fjerde og sidste kapital kaldes symbolsk kapital, og det er den kapital, som sådan fortæller om, hvem vi er. Og hvis vi besidder en kapital, der giver anerkendelse, så besidder man symbolsk kapital. Sådan har han defineret det. Og symbolsk kapital, det er, hvad der kan give magt og prestige, afhængigt af den symbolske karakter. Altså det vil sige, det afhænger af, hvor man befinder sig i samfundet. Man kan enten være født ind i bedre kapital end andre, eller så kan man stræbe sig efter højst mulig kapital. Altså man kan godt være heldig eksempelvis at bare være født ind i en familie, som har rigtig høj kapital i alle 4 kapitaler. Så bruger han også begrebet felt, hvilket han betegner som et felt, altså du er placeret i et felt, og det her felt, det er autonomt, altså det vil sige, det er uafhængigt af alle andre felter, fordi inden for hvert felt, der er der en form for hierarki, og det bliver hvor du er i hierarkiet, det bliver afgjort på, hvor høj kapital i de 4 forskellige kapitalformer, altså hvor meget du har
de forskellige. Og i det, at hvert felt det er individuelt, så har hvert felt en høj, altså et kapital, som er i højere kurs end de andre. Øhm, ja, og det kan for eksempel være, hvis du er en familie, hvor alle dine familiemedlemmer, det er businessmen, så er økonomisk kapital en stor ting der, at gå i høj kurs sammen med også kulturel kapital. Ja, ja, og inden for de her felter, så bruger han to underbegreber, doxa og illusio, hvor doxa, det betegner de gode og dårlige ting, altså hvad der er rigtigt og forkert at gøre inden for feltets forestillinger og regler, og så illusio, det er de egenskaber, det kræver for at spille, hvad kan man sige, feltet, altså slash spillets, og ens, altså spillets regler og ens engagement i spillet.